Hej DG. For nylig lavede Søren Reif en video om, hvordan man bruger en kompressor og hvad man kan bruge den til. Og det er nogle topfede videoer. Klart anbefale, I ser dem, hvis ikke I har gjort det allerede. Men jeg synes, han var... han fornægtede lidt sin, hvad skal man sige, sin stamtavle. I start 90'erne og i 80'erne, der brugte vi kompressor helt anderledes, end Søren gør i hans videoer. Fordi dengang... der var man ikke bange for, at man kunne høre kompressoren. Hvor i Sørens video, der synes jeg, at han er meget diskret med brugen af den. Bevares, man kan godt høre den, den har en effekt. Men hvis man virkelig skal høre en kompressor som en effekt, så skal vi enten til country-verden, eller også skal vi til 80'er-verden. Og ja, jeg har taget et lille AX8 preset her. Den kæde, den virtuelle kæde, jeg kører igennem, er noget, der minder om en Dynacomp med så meget kompression på, som... man nærmest ikke bør, det bør ikke være til at have så meget kompressor på. Så har vi en KORG STD 3000 preamp, der er en, som kører ind i en Marshall JTM 45 ting. Og så kommer vi ud i en Boss eller Roland Dimension, Rack Chorus og en TC Electronic 2290. Jeg tænker ikke, det bliver meget mere 90'er end det. Eller meget mere slut 80'er, start 90'er end det. Og hvis man hører min lyd, så er den da også ganske komprimeret. Her har jeg faktisk taget det ledet af, og en lille smule af den drive, jeg havde på før. Men... det, der virkelig er interessant at høre her, det er, at jeg kan slå helt stille. Nu prøver jeg virkelig at slå så lavt, jeg overhovedet kan. Men det er ikke lavere, end hvis jeg virkelig slår igennem. Prøv at høre dem sammen her. Der er virkelig, virkelig hård kompressor på her. Men det har altså nogle fede effekter. Det er det her, det er på ingen måde moderne. Det er alt for meget kompression til, hvad vi gør i vores dage. Men prøv nu lige at høre det. Prøv at høre, hvor dejligt det lyder, når man nu gerne vil spille. Prøv jo lige at nyde den sustain. Hvis jeg nu lige går tilbage til leadlyden, så kunne man jo også forsøge sig med en anden 80'er klassiker. Der er jo ikke ret meget drive på, der er en anelse, men kompressoren giver mig alt den sustain, jeg nogensinde skal bruge. Og man, når man vibrerer, kan man simpelthen høre træet fra gribbrættet. Jeg synes, det er en fornøjelse. Hvis vi nu går tilbage til rytmelyden, så kan den jo også, har den jo også andre anvendelser. Som sagt, så hvis man nu gerne vil spille noget lidt hurtigt, så ligger det jo for eksempel lige her. Og her får jeg sindssygt meget hjælp, fordi mine anslag er sikkert ikke særlig jævne på det her, men kompressoren holder det hele lige der, hvor det skal være. Til tapping er det også dejligt. Og så skal jeg nok lade være med at gøre det mere, for det kan jeg faktisk ikke finde ud af. Og det kunne også være sådan noget, den originale lyd til det her nummer er ikke sådan her, men man kunne sagtens lave en gang. Faktisk kunne jeg godt tænke mig lige at skifte guitar til det her, til den demonstration. Jeg tager lige min Telecaster. Stå der. Yep. Hvis nogen er i tvivl, så er det her en Telecaster.
Mest fordi den har en midterposition, hvor det er de to yderste par pick-upper, der er aktive. Man kan for eksempel spille et Elvis. Rigtig mange dejlige anvendelser. Og som sagt, det her det er sundhedsskadelige mængder af kompression. Og det er helt sindssygt meget sustain. Ja, jeg har set film, der er kortere end det. Men ja, det var sådan set bare lige det, jeg ville sige. Over and out. Hej, DG.